Her lort. Det, det, altså, det er sådan, at du kan få, du kan finde ting. Ah! Fuck! Fuck! For helvede! Ah! Velkommen tilbage til Guld Dennis og Jørgen spiller Resident Evil 7. Vi får nogle kæmpe bank af nogle monster, som vi ikke engang ved, hvad hedder. Hvad hedder de? Jeg tror, de hedder Sorte Får. Sorte Får? Sorte Får. Hæver du lige det navn ud af røven, eller hvor kom det fra? Det er Sorte Slim, måske. Hvis det skal hives ud af røven. Vi prøver ham der igen. Men nu var der to, ikke? Lige pludselig var der to af en eller anden grund. Og? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, det var noget. Det kan godt være, det ikke var noget. Jeg blev bare fuldstændig tæsket før. Ja. Ja, hvad fanden er det? Spillet har lige valgt, at nu skal der komme to her. Sådan lige midt i det hele. Og nu. Kom så, Jørgen. Jeg tror, du kan gøre det. Ja, jeg håber det. Jeg håber, du kan gøre det. Sådan. Det er i hvert fald en meget mærkelig lidsdag, hvis vi bare sidder og det samme sted i 100 år. Ja. Det er godt med dig, du. Sådan. Lækker. Ja, tak. Sådan. Okay, to nede. Så prøv at, jeg tror seriøst, vi bliver nødt til at løbe forbi dem her. Jeg tror ikke, jeg kan dræbe dem. Der er for mange. Ja. Det kan godt være, du skal prøve en bare lave en runner. Nu prøver vi en enkelt gang her, hvor vi bare vi laver en løber. Bare lave en run forest. Der høb, så kan du lave noget. Er du klar til YOLO? Prøv at tage et hjemflyt først. Eller hvad hedder den? Medication. Skal vi tage en medication først? Ja, det tror jeg. Det gør, jeg tror bare ikke, vi har taget så meget skade, nemlig. Jeg er klar nu. Okay. Jeg er ikke klar. Fucking dude. Can you use that here? Nej, det kan man ikke! For helvede! Okay. Okay, fucking røvhuller. Nu skal jeg fandme vise jer, hvem der bestemmer jer. Ja, gør det, Jan. Kom så, Jan. Kom så. Sådan. Okay. Oh. Hej. Farvel. Okay. Det er det. Det fungerer slet ikke. Altså, hvad fuck er det her? Hvad fuck er det for noget? Ej. Men jeg gider ikke det her lortested. Hold kæft, hvor er det lort. Det er irriterende. Hold kæft, det er bullshit. Kan du vide, om det er fordi, vi skal have den shotgun? Nå ja, så kan de bare få et skud i hovedet, ja. Ja, det er Jørgen, der er frustreret. Det er sådan, han siger. Så er der hen gamle den gamle dame, der stadig er ovenpå. What the fuck? Hej! Nå, okay, farvel. Okay, han er tilbage, eller hvad? Jamen, han har jo altid været efter os, på en eller anden måde, vel? Hov. Måske du kan prøve at gå tilbage, der hvor vi brugte den der lysting der. Fordi nu har vi fået den der Scorpion Key, ikke? Den der lysting? Ja, der er lys. Hvis du kan tage den der fra, måske give ham med shotgunen den i stedet for. Kan du tage den tilbage? Nej. Nej, man kan ikke tage den tilbage. Ej, jeg bliver fuldstændig vild i hovedet over, at jeg ikke ved, hvor man får den. Fordi det er som om, jeg skal bruge den. Er vi ikke enige om det? Jo. Det gør jo super naller. Jeg er totalt ikke fan lige nu. Måske ikke derind, jeg tror jeg. Prøv at gå derind, og så gå der, lige ud der til venstre derovre. Der er en dør til højre lige der. Er det? Ja. Var den ikke lukket? Det var den sgu ikke. Nej. What? Der har vi ikke været. Nu løber jeg. Det kan være, jeg skulle lade være med det. Der er noget helt andet her. Hvad fanden? Det er en slangedør. Jamen. Jamen for helvede spil. Prøv at gå ind i menuen igen. Så tag de der cykeltyting, de der du lige har picket op. Prøv at tage det ind i dem. Get out of the house, get the shotgun. Nå, det er bare sådan en der. Open your eyes. Shotgun shields.
Ja, den har vi ikke. Okay. Ah! For satan. Where the hell you think you're going to, son? Ah! Jeg gider faktisk ikke. Jeg gider ham ikke lige nu. Og den der lyd, der kommer, den er også bare fucked. Det værste er, jeg gider ham ikke. Jeg vil bare gerne finde ud af, hvor fanden vi skal hen. Det er lukket. Det er lukket. You know we'll find you, right? Det er det der, men om vi ikke har fundet alle tingene. Vi har været her. Fuck det. Det var nederen. Det kan vi godt bruge. Ja. Yeah. Hvad gør det her? Er det, kan man bare få ting ned? Men den er låst. Nå, det er en lockpicking. Well, ham der. Okay, han må simpelthen lige have det. Ja, det kan han lige have gemt. Nej. Fuck. Der er hovedet til den der. Og vi har ikke plads til en skid. Åh, for helvede mand, hvorfor vidste vi ikke det før? Hvad er alt det her lort? Det er altså, det er sådan, at du kan finde ting. Ah! Fuck! Fuck! For helvede! Det irriterer mig, at vi først lige opdagede det her. Pis! Der er sikkert også et eller andet her. Hvordan smider jeg ting? Kan du se, hvor du smider ting? Smid! Nu kan man bruge dem der. En. Okay. Vi skal bruge tre, ikke? Jo, vi skal nemlig bruge tre. Fuck noget bullshit, vi ikke har opdaget det. You know what they say. Once family, always family. Oh, han er tæt på. Ja, han er. Fuck mig bagfra. Fuck! Der er en scorpion key. You can't use that game. For helvede. Men jeg kan slet ikke, når han er efter mig. Hvad, Dennis? Du siger bare til, når du vil prøve lidt igen, hva'? Jamen, jeg synes, du klarer det rigtig fint, Jørgen. Det er slet ikke det, men jeg tror mere, jeg er god til at hæppe. Aha. Det er ikke fordi, jeg er bange der. Nej, det kan jeg godt forstå. Hvor er den henne? Hvorfor kan jeg ikke se den? Der. Okay. Luk døren ikke ad. Der er en shotgun. For helvede, mand. Hvorfor? Jeg har alt for meget lort lige nu. Hvordan smider man ting? Det kan man ikke, eller hvad? Jeg må få tryk på den, når kommer den. Der. Jeg ved ikke, hvad det der er. There's my little boy. Hvorfor fuck kan han finde mig? Hvor er du irriterende. Det er sjovt, jeg er ikke engang sikker på, at jeg synes, at han er skræmmende. Han er bare irriterende lige nu. Ja, han er irriterende lige nu? Ja. Fuck, et røvhul. Please, vi skulle have... Oh my god. Nå, men vi kunne selvfølgelig ikke have fundet det før, fordi vi har først fået den... Nej, det er selvfølgelig det. Just shut up! Løber han? Ja, han løber. Don't move! Nej. Ej, hvor er det frustrerende, man har bare fuld inventory. Vi skal have fat i broken shotgun, og så ned og aflever den. Nå ja, du har ret. Det er det, vi skal. Du har helt ret. Det er altså først fattet nu. Og så bare væk. Er der ikke mere herinde? Hvorfor er det er så frustrerende, at vi ikke har noget plads? Hold kæft, hvor er det lort. Vi må løbe ned og så op igen. Ej, hvor er det dumt. Ned og så gemme og proppe ned i... Hvilken vej er ud? Kan du huske vejen? Ja, du skal ud på... Og det skal du ikke noget. Er det herude? Højre. Højre? Helt ned i bunden. Kan vi virkelig ikke discarde noget mere lort, så vi kan få de der shells med ned? Hvorfor rejder den over, vi var rundt med det her gøjl? Det er noget bullshit.
Ja, fordi man tror nemlig, at man skal bruge resten af det, ikke også? Ja, den her vej, og så skal vi... Ja, så skal du bare lige ud af døren til venstre her. Jeg ved ikke, om han er der. Ja, bare lige vent. Fuck. Kan du så gå med dig? Gå væk. Ja, tak. Jeg kan ikke bytte den, fordi jeg har for mange ting. Men lort. Hvad har vi her? Vi kan prøve den væk. Væk med dig. Treasure photo, hvad? Det er den der i kaminen der. Den her kan vi heller ikke bruge lige nu. Det er simpelthen for mange ting at rende rundt med. Nu kan vi combine nede i den her. Yes, er det ikke sådan her? Jo, det tror jeg. Skal vi lige sige, okay, vi gemmer lige her. Please, lad det bare være det her, ikke? Yes, og så... Er det den rigtige? Det er den rigtige, ja. Bro. Ja, we got the shotgun. Nu skal vi have skud. Ja, nu skal vi have skud. Ej, hvor det lort, vi ikke kunne samle det op. Skal vi liste op efter dem der? Jeg tror, vi får brug for dem. Hvor var de henne, siger du? De var der, hvor vi fik den broken shotgun, men jeg havde ikke plads. Nå. Jeg havde intet plads til at tage dem. Så nu skal vi ind til ham psykopaten igen. Man kan bare... Ja. Jeg tror, vi har brug for dem, desværre. Det skal godt være, du har ret. Lad os bare nederen, man ved, at han er der et eller andet sted, ikke også? Ja. Det er fucking creepy lavet. Seriøst, Thomas og Jan, de bliver nødt til at give mig de mad props for at gennemføre deres spil, hvis vi gør det. Det her, det går slet ikke. Jeg er slet ikke til sådan nogle spil. Det er virkelig godt, du er her. Ja, tak. Jeg er også glad for at være her. Men jeg tror heller ikke, jeg vil spille det alene, så... Vi skal have nogle flere, ikke? Masser af shotgunskud. Jeg kan slet ikke nå at læse alt det. Nej, det er også... Jeg tror bare, det... Det er fint. Ja, lidt panikker lidt, fordi han ved, han er der. Der er vist et kæmpe loot. Ja. Det tager vi lige. Okay. Fuck. Jeg er bare... Åh, det føles godt at have den. Ja. Okay. Nu tror jeg nemlig godt, vi har tør at gå lidt videre. Åh, her Dennis! This is not funny at all. We got the shotgun. We got the shotgun. We got the shotgun. Yes. Okay, se. Det er spawner væk. Der er spawner også helt højere for dig. Ja. Kæft, det er dumt. Det er så dumt. Really? Dem tager vi lige roligt med, ikke? Jo. En ned. Bum bum bum. Target shooting range her. Og vi reloader lige på forhånd. Det kan vi godt lide. Det bliver vi lidt glade ved. Det bliver vi lidt glade ved. Prøv at lyde som en fra Nordjylland. Ja, jeg ved det. Ej, du gør det meget godt. Hvad sagde han? Det er sjovt. Jeg har lige spillet For Honor. Der er 100 spiller vikingerne. Ja. Der er sikker på, at de siger et andet på dansk. Det lyder som om ham der, han siger, fuck, her er Ole. Har du nogensinde spillet Half-Life 2? Nej, jeg har set det. Nej, men der lyder det nogle gange som om, de siger, hjælp mig, hjælp mig. Nogle af de der zombier, når de bliver skudt på. Nå. Der var kæmpe flue. Det har vi en skud. Ja, der er en, der er faktisk en høb der. Så kan vi lige nå at lave en strong, ikke? Det er ikke det, vi har tid til. Nej, strong. Vi har ikke strong. Okay, jeg troede faktisk, vi havde det. Nå. Men det vil vi gerne have i den her. Okay, er det bare at logge en ud ad gangen? Ja. Det er virkelig cool nu. Jeg skal ud og have kvælde for. Ej, nu har jeg kæmpet mod dem 15 gange, altså. Ja, du ved efterhånden, hvordan de bevæger sig. Man kan ikke... Oh, det er den forkerte knap, jeg trykker på. Det er derfor. Okay. Lækkert lavet. Okay. Så er der to tilbage. To tilbage. Og vi fik kun en ud den her gang. Det var fedt. Der kommer en derinde, lige der. Og så er der en over hjørnet, tror jeg. Please, en ad gang. Eller så må vi lege med shotgun. Ja, det må helt sikkert. Det er vores last resort. Ja, det er det. Hvis vi kan... Føler der en efter mig nu. Det var fedt, jeg sagde det, hva'?
Prøv så. Oj! Skyd den røde. Fuck, man! De vælter oven i hinanden. Ha. Nej! Ah, for helvede! Hvorfor skal han kigge på sin hånd? Det har du sgu da ikke tid til. Fuck, det er dumt. Nej, hvorfor skal... Det virker så mærkeligt, at han skal kigge på sin hånd. Det er fordi, han skal tage ham med i orden. Ah, men for helvede, nu dør jeg igen, fordi jeg laver den her kæmpe fejl. Ved du hvad, vi har den her gang. Du kan bare tage fra... Ej, overhovedet ikke. Nej, der er seriøst intet taktik i det der. Hold nu op, mand. De er nogle lortehoveder. Jeg synes, du gør det så godt. Du er kun glad for, at du ikke selv skal spille det her. Lige præcis. Ja. Hold kæft, det er et svært sted. Det er ikke engang sådan... Det var sindssygt, hvis spillet bare sluttede bagefter. Ja. Hallo. Hej. Kend din mor. Det kommer også være træls. Det er derfor, de er sure, de har ingen gilder. Ja. Det tror jeg. Det er det, der sker, når man lever i solibat, det der. Ja. Det er seriøst, det der. Solibat for alting. Er den bent hånd? Ja, han har ikke fået sin kaffe ham der. Det har han virkelig ikke. Pumper op dem også bare. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at du døde. Så, en, 4 en skud tilbage. Ja, og så 2 shotguns. Du har ret i, jeg prøver altså aim for the head den her gang. Ja. Så må vi knife dem ned. Det er bare de sidste 2 kommer. Nogle healing eller et eller andet. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til det. Nej, det kan også være, det viser. For jeg har taget for lidt skade, føler jeg. Spawn nu. Kom nu, en af gangen. En gut. Ja tak. Færdig. Yes. Åh, Dennis! Så kan vi lige skrive, nu går vi i seng. Gider ikke. Slut. Kan vi lige få nogle likes for det der, og så tak fordi I fulgte med. Sig lige hej til Dennis på hans kanal. Det var fedt. Så er vi videre. Så er det. Scheisse, Lotte Heise. Hold kæft, mand. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.